Hej så guys. Ved I hvad? I skal høre nyheder for Gustav og en date i råd. Og ved I hvad? Nogle af dem er gode, nogle af dem er dårlige, nogle af dem er fjollede. Og så fortæller jeg noget sidst. Og I kommer til at se meget mere til mig igen. Ses! Hej, og ja, tak Bas. Og nu vil jeg fortælle om, hvordan man scorer en pige. Og første trin, man går hen til hende, og så siger man, hey, jeg vil lige kysse dig. Anden trin, man kan gå hen til hende og sige, kæft du er pæn. Tredje trin, man kan gå hen til hende og spørge hende, om vi skal være kærester. Fjerde trin, man kan spørge hende, kan du lide børn, for det kan jeg. Og femte trin, jeg har lige fået en ny plakat over min seng, skal du ikke med hjem og se den? Og vi stiller tilbage til studio. Tak Gustav for denne spændende oplevelse. Ja, jeg havde nu regnet med, at Gustav han skulle sige en masse ting. Men så gik vi tilbage til os. Okay, nye nyheder. Prøv at gætte hvad. Hunde kan ikke lide fyrværkeri. Og en ting til. Når man bestiller en kaffe latte på McDonald's, ikke, så skal man huske at bestille med sukker i. Det er ikke rigtig kaffe latte. Syng en kærlighedsscene, nummer 6. Nummer 7. Gå hen til hende og sige, hvad så der skal der. 8. Du skal have det perfekte hår. 9. Se godt ud. 10. Kom hen og sid på mit skød. Og så kan vi snakke om det første emne, der popper op. Hvis du følger de her 10 råd, så går der ikke lang tid før du får en kæreste. I må meget gerne subscribe og like. Det var slut med alle vores nyheder for Studie Xiaomi. Men vi har lige en nyhed til. Okay. Den her kanal, ikke? Den er lidt fræk, lidt fraværende, ikke? Men alligevel, I skal putte sukker i kaffe latte. Farvel, og tak for i dag.